Dankorn tilbyder markedets mest avancerede tørrerier med stor tørkapacitet, op til 200 tons per time, op til 30% energibesparelse, fuldautomatisk fugtkontrol og minimale installations- og driftsomkostninger. Vores tørrerier leveres med avanceret og brugervenlig betjening via touchscreens. Der foregår en løbende måling af og styring efter den aktuelle vandprocent. Udmadersystemet forhindrer overtørring af det inderste lag afgrøde. Udmadersystemets hastighed afhænger af, hvor våd afgrøden er og hvor meget den skal tørres ned. Tørrerierne leveres komplette med eltavle, touchscreen, PLC-tørrestyring, automatik, blæser og varmekilde. Og når du modtager dit tørreri, er det færdigmonteret og testet i forholdet 1-1 med el, varmekilde og korn. Lige klar til brug.